Altså, må jeg godt stå? Ja, kom så lige. Ja, men den ligger lidt lagt i ting, så det er lidt tough, må jeg sige. Ja, men jeg forstår det fuldt ud. Birgitte, hvad er det, du skal til at gøre lige nu? Jamen, jeg skal jo slå på tønden, så vi kan få noget slik med den her. Ja. Kan du godt bære det? Det er vildt. Kan du godt bære det? Jeg kan bære den. Det er helt vildt. Så nu. Lam sagde det. Ingen bruger hænder. Jakob, ikke hænder. Selvfølgelig minuspoint, hvis bolden ryger på jorden, ikke? Det gør det i formen. Og var lige alt Det der er min bold. kommet på mig. Hvis du ikke er det, jeg har markedet. Og lige skal have været ristet med Nutella. Næste var... Vi skal have 4. Der er også æblesiner. Jeg kan godt nogle 4, fordi du ikke er herude, tror jeg. Du er meget mobil for at komme. Ja, egentlig ikke. Okay. Nej! 3, 2, 1, start! Okay. Ej, hvor irriterende. Hallo, buh! Hallo, det skal lige siges, jeg er gået i gang derovre. Det var godt til det. Nummer 2. Har vi nummer 3? Ja. Jeg er mester i det her. Ja, nummer 3. Og så er der en rigtig god fighting. Nej. Hey! Ja, det er sådan, at Sanne, hun er nærmest ubesejret mester i det her. Så de 2 vinder kommer til at battle mod hende. Og hvis de slår hende, så er der altså slik. Vi skal lige være færdige over. Det tager lidt tid. Emil, jeg vil lige sige, skal vi tælle ned? Jeg stod og ventede pænt, og jeg havde... Anders møder! Det er jo meget godt gået. Jeg tror faktisk, jeg vinder den her. Jeg skulle også vinde. 100! Sanne vinder! Og han kunne mås. Det er fandme godt, en. Det var smukt, bare spise. Hvad har vi dernede? Nej, det er min hemmelige boks. Det var værd. Det er dårligt. Han er dårlig konkurrencemenneske. Every limbo right now, all around the limbo world. Love to do the limbo rock, all around the limbo block. Jack be nimble, Jack be quick, Jack go on the limbo stick, all around the limbo block. Hey, let's do the limbo rock. How low can you go? How low can you go? How low can you go? Every limbo right now, all around the limbo world. Love to do the limbo rock, all around the limbo block. Jack be nimble, Jack be quick, Jack go on the limbo stick, all around the limbo block. Hey, let's do the limbo rock. Okay. Sådan. Jeg skal lige have halen med. Vi er små børn, der skal se det. Det er der små børn, der skal se det. Hvad har du at sige til aften i aften? Jeg var for doven og for ukreativ til at finde et kostume. Så du blev konge i stedet for? Ja. Og så ud af det. Ja, I får fra siden. Jeg er helt vildt skuffet over, at jeg ikke vinder, fordi mine bokser var også hjemmelavet, fordi der er en lille revnet i det her, og så har vi noget sammen. Jeg kan bare lige holde fast. Eller måske bare... Ja, det er både mig og Silla af. Vi har taget Birgitte slikpose. Nu synes faktisk, vi er de sande vinder.